Velkommen til en Tænkehatten video. I dag tager vi kig på 5 ting, du ikke vidste om bacon. Lad os komme i gang. Alle elsker bacon, og folk elsker smagen af det. Der findes baconost, baconkrydderi og meget mere med baconsmag. Bacon er faktisk også kendt for at være en af de bedste smage, der findes, og nu skal du høre hvorfor. Bacon smager primært af fedt og salt, og fedt er noget, som de fleste menneskers smagsløg er rigtig glade for. Udover det, så er der også bid i bacon. Det er sejt og sprødt, og smager den der også en smule sødt. Så bacon går ind og rammer næsten alle smagsløgene på samme tid. Bacon er faktisk utrolig gammelt. Før vi fik køleskab og fryser, var den eneste måde for kød til ikke at rådne, var at dehydrere kødet ved at salte det. I Kina har de haft teknikker for saltning af kød i over 4.000 år, og indtil det 1600 var stort set alt kød kaldet bacon. Dog kommer ægte bacon fra siden af en gris mave, men der findes også mere fedtfattige typer bacon, som f.eks. kalkunbacon. Halløjsa! Hvis du kan lide hvad du ser, så bliv en del af Hattebanden og klik på den subscribe-knap, og smid os rigtig gerne et like. Bacon er nok ikke det sundeste valg af mad, men det er nu heller ikke den værste ting, du kan spise. 2 almindelige stykker rå bacon har ca. 235 kalorier i sig, og ca. 35% af dit daglige fedtindtag. Men 2 stykker stegt bacon har kun ca. 85 kalorier i sig, og ca. 10% af dit daglige fedtindtag. Og så har det endda en lille smule protein i sig også. Man skal dog ikke spise for meget bacon, da det øger risikoen for tyktarmskræft og diabetes. I Los Angeles kan du faktisk komme i fængsel for at sælge bacon. Ikke at bacon er ulovligt som sådan. Der er bare blevet lavet en lov imod at sælge bacon fra madvogne, hvilket vil sige, at man f.eks. ikke kan købe en baconpølse ved en pølsevogn. Hvilket er en smule akavet, da en bacon hotdog er den officielle LA hotdog. Loven blev skabt, da politikerne var bekymrede for borgernes helbred, og at de mener, at bacon er meget usundt. Bacon har ikke altid kun været brugt til at blive spist med pølser og æg. Faktisk blev baconfedt brugt i 2. verdenskrig. Og overraskende nok blev baconfedtet brugt til at fremstille eksplosive bomber. Under krigen donerede amerikanske familier overskydende baconfedt fra deres madlavning til staten. Fedtet blev herefter brugt til at lave glycerin, som kan bruges til at lave bomber med. Så ja, bacon bomber. Psst. Hvis du smider en kommentar ned i kommentarfeltet, har du muligheden for at blive dagens kommentar og komme med i næste video. Hvad venter du på? Skriv en kommentar. Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Smid rigtig gerne et like og klik også gerne på subscribe-knappen. Tak fordi du så med, og pas godt på dig selv.